Hej så alle sammen, og velkommen tilbage til Elmquick, der hvor det hele det startede for det her for 283 videoer siden, må det være, for det her det er video nummer, det er farmen, det er video nummer 283. Det som han har, vi slutter vores eventyr, det er den sidste farmen, 22 video, der kommer, fordi FS25, det udkommer jo på tirsdag. Hvor jeg forventer, jeg regner, at der kommer en video, hvis alt går efter planen, og så kommer jeg, så begynder jeg på serien i weekenden. Men ja, det var simpelthen her, det hele startede tilbage i, hvad må det være? Det må jo være november 21, hvis jeg husker rigtigt. Så ja. Det er ret vildt at skulle være herinde igen. Jeg har ikke været herinde i lang tid. Det har jeg så. Jeg var lige nede at se, hvad der var at lave. Men ellers så har jeg ikke været herinde i lang tid. Men det er fedt at være tilbage. Min trofaste. Fedt Agri. 180-90'er. Elsker den traktor. Oha. Men ja, den her video, det bliver både en slags mindevideo til der, hvor det hele startede, men det bliver også en video, hvor vi skal lave noget, fordi at, ja, det skal ikke bare være helt sentimentalt, det hele, hvor vi render rundt og snakker. Vi skal selvfølgelig arbejde, ligesom vi har gjort i de gode gamle dage, og rydde op efter mig, kan jeg se, fordi jeg kan da se, jeg har da stillet en af John Deere'erne der, den kan vi jo godt lide. Det er vist rigtigt nok. Sidste gang, jeg var herinde og spillede sådan selv, kort tid efter, jeg havde stoppet med optagelserne herindefra, der var jeg vist ved at køre noget, noget halm og sådan noget, så har jeg ikke rigtig fået ryddet op, kan man så sige. Jeg skal lige over se. Vi havde i hvert fald noget uld, vi kunne sælge. Har vi nogen, noget honning? Nej, det havde vi ikke. Det kunne vi så, men ikke en fuld honningbødt, fordi det er selvfølgelig også en måde, vi lige kan få lavet noget på, samtidig med, at vi siger farvel til spillet. Det er jo at komme rundt og få solgt en masse ting. Men ja, lad os da lige tage den her. Den kan vi lige så godt tage med tilbage på, tage med tilbage mod, mod stuehuset, kan vi jo sige, fordi at den plejer jo at skulle holde derovre i laden, men vi kan lige køre den her vej hen, og så kan vi lige se på på fårene, på køerne og på grisene. Jeg nåede vel egentlig at få alle dyrene herinde på Elmquick, inden vi stoppede den til fordel for Silunka, var det vel egentlig. Haven, der er ikke lige noget på vej. Det er sådan der. Kan jeg vide, om der lå det der halm der? Det fik jeg ikke lige nævnt for jeres ævle. Det kommer jeg jo til en masse. I er jo nødt til at holde øje med billederne, for de kommer til at ævle en masse om de gode gamle tider. Men det halm skal nok derovre. Har vi noget mælk, vi kan sælge? Det var heller ikke meget, vi havde det der. Og vi kan køre ned og se, om der er noget nede på mælkeproduktion, nede på mejeriet. Det har jeg jo egentlig. Jeg køber ikke det. Det mener jeg. Og de søde køer. Og så over til griseren. Nej. Man bliver helt sentimental af at være herinde, også fordi det, jeg ved, det er det sidste farmingsjournal, altså 22 video, jeg har kommet til at optage. For at få det hele på, lige nu så er der faktisk næsten 2 måneder til, at det udkommer, det nye, det udkommer, fordi, og den, I ser den her video, fordi den her video, den er optaget den 20. september. Der fik jeg lige, jeg tænker, vi skal bruge den der til, fordi en af de ting, jeg har, vi skal lave i dag, vi kan i hvert fald altid have noget. En fin Volvo. Men ja, vi skal have havet. Det er i hvert fald det, jeg har planen lagt. Og så skal vi have solgt nogle ting, kan jeg jo så ligesom regne ud. Og så rundt og se på nogle af stederne. Og så må vi se, hvad der bliver til ud over det. Jeg har ikke rigtig nogen længde på den her video. Den må godt være kortere end normalt. Den må godt være lidt længere end normalt. Det må vi lige se til. Det kommer an på, hvordan det lige passer ind. Nu når det er den sidste. For det her fantastiske spil, som har givet mig så meget. Ikke helt så meget som 19'eren, men det var fordi 19'eren, det var jo der, hvor vi lavede, hvad hedder det, 19'eren, det var der, hvor vi lavede Solgården, både af de 8 originale afsnit, og og så julekalenderen. Og udover det, så er der spillet jo en, altså, på grund af det, så spillede jeg en masse online, hvilket var derfor, jeg faktisk sluttede af med et online-afsnit i det sidste. Eller dengang, jeg skulle stoppe Farming Simulator 2019.
Det gør jeg ikke helt den her gang, også fordi at jeg har faktisk ikke, jeg startede med at spille en masse online, men det har jeg faktisk ikke gjort, gjort længe. Simpelthen den grund, at det der, det, jeg er måske bare egentlig gerne passe mig selv, hvis man kan sige det sådan. Så derfor så er jeg også alene herinde, bare hygge mig, som jeg har gjort i så mange, så mange gange. Jeg har ikke engang tal på, hvor mange timer jeg egentlig nåede at spille på det her, på Elm Creek, men det er i hvert fald klart, altså Elm Creek er klart det map, jeg har spillet allermest på. Det er der ingen tvivl om. Der er ingen, der kommer i nærheden af det. Det var jo også stort set 2 år, jeg nåede at spille herinde. Så det er sådan, som det er. Men vi kan lige starte med at køre ud og sælge noget. Eller det vil jeg ikke sælge. Det er egentlig aflevere noget uld. Jeg kunne godt sælge det, men skal vi ikke bare for at få set nogle af de produktioner, jeg trods alt ejer. Også hvis der er nye seere. Det kan jo godt være, der er det. Så er velkommen til Elm Creek. Det var herinde, jeg startede mit Farmingfinesser 22 eventyr. Og jeg har en kat, der larmer i baggrunden, men sådan er det. Han skulle lige ud og have nogle mad, og jeg havde lukket døren for ham. Det var også ubehøveligt, kan man så sige. Men ja, det var herinde, jeg startede min Farmingfinesser 22 eventyr. Har vi noget over drivhusen? Nej, det havde vi ikke. Og hvis man kender det rigtige Elm Creek map, så kan man jo så se, hvor meget jeg trods alt egentlig fik bygget til herinde og sådan noget. Og det er jo nogenlunde den samme plan, jeg måske har til det map, jeg nu vælger at starte på i, i Farmingfinesser 22, som ja. Igen, nu har jeg ikke siddet med spillet. Det kan være, jeg ændrer mening på dagen, altså på, på tirsdag, når at, jeg forhåbentlig sidder og, og kigger på. Ej, det var da sjovt, var. Der var en reklame for spillet. Ja, det kan være, jeg ændrer mening, når jeg får spillet i hånden og, og alt det der. Men ellers, så, så har jeg en rimelig kraftig idé om, at det map, jeg starter på, det er det her asiatiske map. Og simpelthen den grund, at nu er jeg startet i USA den her gang. Sidste gang, der startede jeg i, i Europa på Fællesbrunnen. Og så er det vel egentlig, de andre gange har man vel egentlig ikke kunne, jo der har været flere maps, men der er jeg bare startet med den map, der egentlig var der, så det vil så sige, uha, nu kommer jeg jo til at, 17. Var det 17, hvor det var Gold Crest Valley? Ja, og så 15, det var, det var det svenske map. 13, der startede jeg på på det tyske map. Der tror jeg ikke, der var flere, men der startede man på det tyske map. Så det vil så sige, at jeg har spillet, og så i 11, der var der kun et map, og det map, det er ikke rigtig sådan. Det er ikke specificeret, hvor det er henne, det map. Og der tror jeg måske lige, vi ramte et skilt. Ja, sådan det. Men lad os sige det sådan, hvis man har set det map, så man ikke er i tvivl om, at det er amerikansk inspireret med store marker og sådan nogle ting. Så det vil så sige, vi startede i USA, så har vi kørt Tyskland, Sverige, USA. Hvad må det så være? Det må jo være Tyskland og så USA igen. Så derfor så tænker jeg, at det asiatiske map, det er der, hvor vi kommer til at starte. Og også fordi, igen, jeg har sagt det mange gange, at jeg går meget på japansk motorsport og sådan noget, og det, derfor så kan jeg jo nu egentlig godt lide Asien. Og derfor så, når vi endelig får et asiatisk map, så vil jeg gerne starte der, medmindre jeg kommer derind på tirsdag og finder ud af, at det er helt elendigt. Det her er der måske nogen, der tænker over. Hvorfor skal vi op og se det? Det skal vi simpelthen, fordi det er jo her, at en anden stor farmingsignator, eller en endnu større farmingsignator, så eller farmingsignator, skaber end, end jeg selv, har haft sin gørnladen. Det var nemlig her, at entreprenøren, AKA Raceren, han havde hans store villa. Hvis ikke jeg tager meget fejl. Og hvis jeg gør det, så bliver det skrevet ned i kommentarfeltet, fordi det, de er over mig som en flok gribe af det, hvis man kommer til at sige noget forkert. Og det er også på sin plads. Baseballbanen. Den har jeg faktisk savnet lidt. Det var rart lige at komme ned og se den igen. Den kan, altså fodboldbanen på Silunca var fed. Men den her, den kan bare noget. Det, ja.
baseball, det er bare sådan en sport, jeg gerne vil følge noget mere, men som jeg ikke har mulighed for at følge sådan rigtigt. Men jeg ser lidt highlights sådan noget en gang imellem, så det er jo sådan set egentlig fint nok. Der var ikke kommet noget ost, så jeg tænker måske egentlig bare, at jeg kører lidt videre. Og jeg var nede og vende min savværket og sådan nogle ting, og der var stadig ikke noget, så nu kører vi så tilbage. Brød. Der var faktisk lidt brød, vi kunne sælge. Men det var ikke meget. Men jeg kom med i tanke om, at jeg gerne ville herop, fordi at noget andet, noget der er med til at fortælle spillet, men også mappets historie, det er jo legetøj. På flere måder, men det kommer vi så til, fordi at herinde, der var de samlede genstande, og dem har de genbrugt mange steder. De samlede genstande, man skulle finde, det var legetøjet. Og når man så havde fundet dem alle sammen, så kom de simpelthen herinde i legetøjsbutikken. Så hvis ikke man har fundet alle genstandene, så ville man ikke kunne se det, der man jeg lige så derinde med et legetøj stod derinde. Og det fik jeg i hvert fald meget tid til at gå med i starten, i hvert fald. Det er der ingen tvivl om. Så det var også lige vigtigt at få med i sådan en afslutningsvideo, kan man sige. Det virker som, hvor mange gange er jeg ikke kommet kørende, både for video, men også bare når jeg har været mig selv, kommet kørende ned ad vejen og kunne se min gård. Ja, det kan være, at jeg skal have spillet her noget mere, inden at 25'eren udkommer, selvom jeg har en masse andre spil, jeg også gerne vil spille på det her tidspunkt. Og jeg skal jo også have forberedt... Jeg regner med at køre ETS, min optagelsesrate på ETS-videoen op på 2 om ugen, sådan så jeg kan få skabt et lille forspring, sådan så jeg, når I ser den her video, så er jeg 100% klar til at kunne fokusere på FS25. Og så har vi også taget stilling til, fordi til at starte med, der kommer der kun én FS25-video om ugen om søndagen. Så har der jo blevet, har jeg jo haft lagt en afstemning op, som jeg, eller kommer jeg til på det her tidspunkt, hvor jeg optager den 20. september. Så derfor så kender jeg ikke resultatet af den lige nu. Men jeg kommer til at lægge en afstemning op, en afstemning, som skal vurdere, eller hvor I har mulighed, hvor I så kunne stemme, eller kan stemme, alt efter hvordan man lige, på hvad for et spil I jo så gerne har ville se, der kommer. Om lørdagene fra nu af. Hvis I gerne vil se noget, eller det kan være, at I bare har sagt, at der kun skulle komme én video i weekenden, og så er det sådan, det er blevet. Men ja, men hvis jeg får tid ud over alle de her optagelse, forberedelser og sådan noget, så tror jeg måske nok, at jeg skal have en og spille lidt, hvis jeg lige har lyst til det. Det er jo lidt underligt det her med, nu har jeg været inde og spille Farming Simulator 1-2 gange hver eneste uge, måske endda mere, siden det udkom, og nu skal jeg så... kommer jeg så til, at måske skal slippe det helt herfra, her den 20. September. Så, ja. Men i hvert fald, de ting, jeg har lavet, som der stod på listen, det er jo noget racerbilspil, noget Minecraft, nogle andre ting, så det er jo det, jeg har haft at vælge imellem. Men ja, på nuværende tidspunkt, så ved jeg ikke, hvad I har valgt, om I har valgt noget, kan man sige. Men de videoer skal selvfølgelig opproduceres, for jeg plejer gerne, når der kommer et nyt farmkanalspil, så plejer jeg gerne at afsætte... I ved jo godt, jeg optager mine videoer, surprise, surprise, i god tid. Ja, jeg opdagede lidt at skulle kalkes, så det må vi heller lige komme i gang med. Det er lang tid siden, jeg har gjort det. Men ja, jeg plejer at optage mine videoer i rigtig god tid. Surprise, surprise, den har den optaget næsten 2 måneder før, den skulle bruges. Så derfor så vil jeg også gerne have, at... når FS25 udkommer, så har jeg alle videoerne til december og januar færdige.
så er vi ikke helt færdige med at kalke endnu. Jeg skal lige, den løber tør lige om lidt, så må vi hellere komme ned og hente noget kalk, men ja. Resten af videoen til november skal være færdig. Så vil jeg gerne have januar, eller december og januar færdig også, sådan så at til februar, så kan jeg begynde sådan at komme op på det normale, hvor jeg optager en video til hver serie om ugen. Ja, i hvert fald december. Nu må vi lige se, hvad der er om. Det kan godt være til februar, det er måske lige lovligt voldsomt langt frem. Men så i hvert fald til januar, dem jeg gerne vil have. Hvad hedder det? Alle videoerne til resten af november og december færdig. Men ja, vi skal lige fylde op med noget kalk. Og så tænker jeg umiddelbart, at jeg kører tilbage lige og kalker færdig. Og så finder jeg casen og spænder havn på den, så vi kan komme til at have. Så tænker jeg også umiddelbart, at vi har gjort det. Vi har gjort det rigtig godt. Men ja, så planen er jo selvfølgelig med tiden, at der også skal komme, at jeg skal, når det er muligt, føre mit roleplay. Ja, det ser så ikke lige realistisk ud, det der. Men sådan, det behøver det heller ikke i den sidste video. Men ja, jeg så skal føre mit roleplay eventyr videre, men det kræver lige, at nu ved vi jo ikke, hvad der er i FS25 nu. Men det kræver jo, at manuel attat skal der i hvert fald være med. Og helst noget sådan, så man kan, nogen vil sige, snyde med pengene. Det er jo egentlig ikke det, man, jo, det, men altså sådan, så du kan skabe omgivelserne, sådan, så du har penge til at kan skabe omgivelserne, for eksempel. Det kan jeg jo godt afsløre nu. Jeg kan jo ikke lave Somerset Farm-serien uden at kunne manipulere lidt med, ikke med hovedpersonen Kims penge. Man kunne give lidt ting til Brian og sådan noget, sådan, så han havde nogle marker og sådan noget, jeg kunne arbejde på. Det kan man bare, og derfor så er det en vigtig del, det er at roleplayet, om man ved det eller ej, det er, at man skal have det der værktøj. Så det er nødt til at komme med. Skal vi lige, ja. Kan vi få den til at ligge der? Det er lykkedes et par gange. Og hvis ikke man skal gøre det, så skal man i hvert fald, jeg kan huske dengang, jeg lavede kartoffelavleren, der brugte jeg jo det, jeg med mine egne ord kalder mit achievement map, altså det map, jeg sætter op decideret til at klare achievements på. Fordi at der er en af achievementsene, den har været der længe, den har været der i mange år, den har været der alle de spil, jeg har, tror jeg måske, der siger, at du skal have 10 millioner på kontoen. Og den brugte jeg jo. Der brugte jeg så de 10 millioner, jeg havde fortjent op der til at lave, til at skabe, hvad hedder det, omgivelserne i kartoffelavleren. Så det er en måde at gøre det på, men ellers så skal man helst bruge det der, hvor du kan gå ind og sådan. Ja. Det er også noget som, at gå ind og gøre sådan, så du kan komme til bestemte områder og sådan noget. Så det er ikke nemt at lave en serie, medmindre du har det. Og så manuel attach. Altså det er de to ting som minimum, vil jeg sige, at man skal have. Jeg tror den anden, den hedder Easy Development Mod, måske. F12. Men ja, dem skal man have, før man kan gå i gang med en roleplay-serie. Og jeg ved ikke, hvornår de kommer, så derfor så kan jeg ikke tør ikke sige, hvornår der kommer en roleplay-serie. Måske er det efter et halvt år. Altså, det ved jeg ikke. Det ser vi lige. Det ser vi til, når jeg starter det op. Men til det, så har vi fundet på noget andet at lave, og det må vi så lige se, hvad det er. Men ja, den her flotte, flotte case, den har jeg jo sådan set inden kun brugt herinde. De andre traktorer, dem har jeg. Jeg kan bare ikke køre ordentligt. Hvilket, på det her tidspunkt, hvor jeg optager den, der havde jeg lige optaget det sidste afsnit af Somerset Farm. Hvis ikke jeg allerede har set den, den har så lagt der i et par måneder nu, så lavede jeg jo en short af, at jeg kørte med den monster truck, som Kim han lånte af forhandleren i går. Den monster truck, den kørte jeg jo lidt rundt med efter det, og der har jeg faktisk lavet et rigtig flot frontflip, vil jeg jo kalde det. Og det ligger der en short af, som jeg synes, I skal begynde at se, hvis I ikke har set den. Thank you.
Så er vi dæmme snart færdige med lige at have det her færdigt. Og solen begynder at gå ned. Det var så ikke noget, jeg havde planlagt, vil jeg godt lige understrege. Jeg har bare ikke set, hvad tiden stod på, dengang jeg kom herind. Men ja. Når man så ser det, at det er sådan, så kunne man jo godt lave... Man skulle næsten være et skarn, hvis ikke man lavede den rigtige cowboy-afslutning. Skulle man ikke dem? Også når jeg har heste. Så jeg tænker umiddelbart, nu har jeg lige færdig. Og så... det kan godt være, det er den forkerte vej, jeg rider. Men jeg har i hvert fald tænkt mig at ride... at ride ud i solnedgangen, som måske er en gal vej, men det går vi ikke så højt op i. Vi leger i hvert fald bare, at ride ud mod solnedgangen. Og så siger jeg tak for alt til det her fantastiske spil. Tak. Men forhåbentlig på gensyn. Til jer fantastiske seere. Tak fordi I bakker mig op i det her. Og jeg håber selvfølgelig, at vi kommer til at få en masse gode stunder, når vi kommer over i Farmingsnæsser 25. Hvor jeg jo forventer, at der kommer en video allerede på tirsdag, når spillet udkommer. Det eneste, der kan sætte en stopper for det, det er jo simpelthen, hvis min computer ikke kan trække det. Men jeg skal ikke kunne se, hvorfor den ikke skulle kunne det. Men hvis ikke der kommer noget, så er det fordi det er noget rigtig bras. Og så er det fordi den ikke virker. Hvad for en hest skal vi tage? Skal vi tage den her, hvad var den hed? Det var sommer. Men ja, jeg vil gerne sige tusind tak fordi I så med. Husk at se med i mine andre videoer i morgen. Der kommer der Eurotruck Simulator 2 på tirsdag. Der kommer der forhåbentlig Farmingsnæsser 25. På onsdag kommer der Ahem og Kim. Lørdag ved jeg ikke. Søndag. Der kommer der forhåbentlig også Farmingsnæsser 25. Hej hej.